Hej, nu skal vi tale lidt om regneskoven. I artiklen Droner redder regnskov bliver vi præsenteret for dronen, som ligesom skal være det nyeste våben inden for kampen om regnskovens overlevelse. Den tropiske regnskov er omkring de her 60 millioner år gammel og har haft kæmpe indflydelse og har stadig kæmpe indflydelse på jordens klima. Dog har menneskeligheden inden for de cirka seneste 100 år udnyttet regnskoven på en ikke så bæredygtig måde. Det har medført, at regnskoven så reduceres med det, der cirka svarer til en fodboldbane hvert sekund. Den her opgave, der vil jeg diskutere årsagerne til den ikke bæredygtige udnyttelse, og hvilke konsekvenser det har for jordens klima. Og til sidst vil jeg så komme ind på, hvordan man ligesom kan skabe en bæredygtig udnyttelse af regnskoven. Men ja, vi starter med regnskoven som et økosystem. Og regnskoven er et af verdens ældste økosystemer, og har som sagt eksisteret i de her 60 millioner år. En regnskov er defineret ved, at der falder mere end 2000 mm regn om året. Altså dog kan det så sagtens være, at der falder mere. Der er fundet eksempler på, at det i regnskov kan regne med op til 13.000 mm om året. Og jordbunden i regnskoven har ikke været udsat for nogen udskiftning af sedimenter, hvis vi for eksempel sammenligner med jordbunden, en dansk jordbund. I Danmark har vi nemlig haft istiderne, hvor der er ligesom sket en udskiftning af sedimenterne. Det gør så, at i den regnskovens jordbund, at de biologiske og kemiske processer har haft lang tid, og det medfører så, at jordbunden er blevet forvitret og udvasket, og det er det, der ligesom gør den så næringsfattig. Og en typisk regnskovsjordbund er det, der kaldes en ferrazol, og det betyder, at der i jordbunden ikke er særlig mange kolloider, som gør det svært for næringsionerne at binde sig til noget, sætte sig fast på noget. Samtidig findes der de her hydrogenioner, som binder sig til de her kolloider, og ligesom overtager pladsen for næringsionerne. Og det er det, der gør jorden så sur og giver den her lave pH-værdi. Dog fungerer økosystemet så sådan, at regnen omkring regnskoven får træer og planter til at tabe deres blade. Og det er det, der kaldes løvfald. Og løvfaldet og andre organiske stoffer lægger sig så løs på overfladen på jorden, og dermed modtager jordbunden nogle næringsstoffer. Og nedfaldsblade og grene osv. bliver omsat og nedbrudt af bakterierne, og bakterier trives rigtig godt i regnskoven, fordi at der i regnskoven er den her høje temperatur og høje fugtighed. Så dermed får jordbunden konstant tilført næringsstoffer med regnen, der rammer løvdækket, som så løber ned ad blade og stammer osv., og gør den her næringsstofskoncentration i vandet høj, og til sidst så afgiver næringsstofferne så til rodnettet. Ja, og det fører os godt videre til at tale om nedbøren og ITK-zonens betydning for regnskoven. Fordelingen af nedbøren er styret af ITK-zonen, som er den intratropiske konvergenszone. Og den er selvfølgelig også styret af konvergensnedbøren. Og den største solindstråling sker ved ækvator. Og det er her, at regnskoven er placeret, som vi også så på introbillederne. Så ligger det regnskoven placeret ved ækvator. Og det er fordi, at solen står højst om dagen her, og der er en lav albedo. Dog kan der så være nogle ændringer i albedoen på grund af skyer. Fordi når man har mange højtliggende, kolde skyer, vil den meste af den langbølgede stråling udsendes fra de her skyer. Og på grund af den her lave temperatur vil energimængden være ret lav. Og ved de polare egne ved toppen af atmosfæren vil den her nettoindstråling være negativ hele året, hvorimod at den vil være positiv ved ækvator.
Og derfor må der så foregå en form for transport af den her varme energi fra troperne og ud imod polerne. Og det er den her strømning, de her strømninger i atmosfæren og oceanerne, der er ansvarlig for den her transport, som man også kan se på globussen. Og på begge sider af ækvator, som vi kan se her, transporteres der luft ud imod polerne, varme mod kold. Og da jorden roterer, er det så kun de her luftstrømme omkring ækvator, at den her cirkulation bestemmer over. Og den her cirkulation kaldes for Hadley-cirkulationen. Og luften stiger så opad i ETK-zonen, hvorved at der falder store mængder af regn, som jeg også vil komme ind på senere. Og nord og syd for ETK-zonen falder luften nedad i de såkaldte subtropiske højtryksområder, som vi også kan se, som ligger her. Og her er den relative luftfugtighed ved overfladen meget lav. Og de vinde, som så blæser ind imod ETK-zonen, er de såkaldte passatvinde, som jeg også vil komme ind på lidt senere. Men omkring ækvator er nedbørstypen konvergensregn, som vi ligesom kan se herover. Og konvergensregn opstår, når luften bliver drejet ind i ETK-zonen på grund af den her Hadley-cirkulation. Og det tvinger så den her luft til at stige til værs, fordi der ligesom er to forskellige lufte, der møder hinanden. Og den vil så stige til værs, og her vil den blive afkølet. Og det er så her, der kommer den her massive nedbør. Og det er det, der sker, når nordøst og sydøstpassaten mødes ved ækvator. Ja. Og den tropiske regnskov er igennem mange år blevet udnyttet på en måde, som jeg sagde tidligere, som man ikke rigtig kan tale om at være bæredygtig. Og der er rigtig mange årsager til, at det sker. Og det, der her så taler om, det er, hvor der fældes mere skov, end hvad der genplantes. Altså, så den til sidst vil blive udryddet. Og som jeg sagde lige før, så var årsagerne mange. Og blandt andet fattigdom og skovhugst er nogle af dem. Men jeg vil kort fortælle om olieudvinding og minedrift, som skulle være skyld i den her fældning. Og olie og andre mineralske ressourcer findes jo næsten overalt på jorden. Dog der, hvor de er lettest tilgængelige, er de jo allerede under udnyttelse, eller er de måske allerede opbrugte. Så den her efterspørgsel på de forskellige olier og mineralske ressourcer er jo kæmpestor. Så man bliver ligesom nødt til at søge alternative muligheder. Og det er så her, at regnskoven kommer ind i billedet. Fordi at regnskovens undergrund indeholder mange steder både kul og olie og andre værdifulde metaller. Blandt andet det, man laver elektronik af, som altså, iPhones og computer og så videre. Det er der selvfølgelig nogle konsekvenser ved, og det vil jeg så komme ind på nu. Der har jeg så valgt at lægge mit fokus på jordbunden, som jeg talte om allerførst med økosystemet. Så det ligesom giver en større helhed. Og jeg vil gerne nå så bredt ud som muligt. Så når regnskoven fældes for at skabe plads til landbrug, sker der jo en masse konsekvenser. I starten så får jordbunden tilført næring. Som jeg sagde før, så var jordbunden jo meget næringsfattig. Så i starten der får jordbunden tilført næring fra afbrænding af de her mindre planter og blade, som man laver, når man skal fælde den her regnskov. Og derfor vil jorden give et rimeligt udbytte i starten. Men når man når man ser tiden an og kommer længere og længere frem, så er jorden så næringsfattig, at de her næringsstoffer fra skovrydningen bliver opbrugt simpelthen så hurtigt. Så hvis der skulle kunne drives landbrug på den her jord, så skulle der massive mængder af kunstgødning til. Og den her kunstgødning, som jeg nævnte tidligere, så var nedbøren jo kraftig, og den var ofte.
Så den her kunstgødning vil blive ført væk af det her nedbørsoverskud. Så ja, det er bare en ond cirkel. Men som jeg nævnte i artiklen, så kan regnskoven udnyttes på en masse bæredygtige måder. Og i artiklen står der jo et eksempel på økoturisme. Og det er her et land opbygger med hjælp fra NGO'er og andre organisationer osv. opbygger ligesom det her brand for sin regnskov. Og man ligesom opbygger en forretning til turisme. Og her bliver regnskoven så en vigtig indtægtskilde, som ligesom kan hjælpe imod den her fattigdom, som også var en grund til, at regnskoven blev udnyttet på en ikke bæredygtig måde. Så ja, og der så jo mange eksempler, også bare dronerne. Men i verden, der forholder vi os meget til den her ikke bæredygtige udnyttelse, som der sker i regnskoven. Og vi har tit de rigtig negative briller på. Altså, nogen mener, at landene selv skal gøre mere for ligesom at få den bæredygtige udnyttelse af regnskoven. Men kan vi egentlig tillade os at udtale os sådan? Altså, vi har jo ikke ret til at bestemme over et andet lands ressourcer, hvordan de vil bruge deres ressourcer. Det er jo, altså, vi kan jo vente om at sige, hvis nu Brasilien kommenterede på, hvordan vi udnyttede vores ressourcer i Østersøen her i Danmark, altså det ville jo slet ikke være tilladt, altså det ville jo skabe et ramaskrig. Men det eneste, vi ligesom kan bide os fast på, det er, at den her bæredygtige udnyttelse af regnskoven har nogle fatale konsekvenser, og det er det, vi ligesom skal have stoppet.